det er rigtig, rigtig svært at belyse. Nogle gange så er det også bare millimetre, at lampen eller kameraet skal vendes eller drejes eller tiltes eller flyttes, for at du får det der perfekte indfald på et ansigt. Hej, jeg hedder Christoffer, og jeg arbejder til daglig her hos Instafilm som fotograf. I dag skal jeg snakke om en af de helt svære i videoproduktion, som handler om belysning. Et godt sted at starte, når du skal gå ind i belysning, det er at finde ud af, hvad for en lampetype, at du har brug for. Typisk i dag vil du støde mest på LED'er, som er den nye teknologi, som er både billig og letvægt og bruger ikke særlig meget strøm. Så findes der også det, der hedder tungsten, som er det, man har brugt rigtig mange år i filmproduktion. Og den ved du altid er meget mere orange, end lad os sige, solen er. En lyskilde, du helt sikkert kommer til at støde på, det er selve solen. Man vil måske tænke, at man sætter Kelvin-graden efter solen direkte, men det du egentlig sætter den efter, det er himlen. Og himlen den er mere blålig. Det vil også sige, at hvis der er fuldstændig overskyet, så vil den få en endnu højere, end hvis der var direkte sollys. Så vil den ligge på omkring de der 6000 eller 6600 Kelvin. Et af de mest vigtige begreber, du støder på inden for belysning, det er Kelvin-grad, også kendt som hvidbalance. Det er vigtigt at vide om Kelvin, fordi der er forskel på, hvordan det blotte øje ser en farvetemperatur på et lys, kontra hvordan et kamera ser det. At det er ikke helt ligegyldigt. Dit billede kan fremstå mere blåligt eller orange eller varmt. Hvis du tager en Kelvin-skala og siger, at her er de kolde toner og her er de varme toner, at så vil den her ende af spektret i de høje Kelvin-værdier, det vil være omkring der, hvor et solen og overskyet Kelvin-grader vil befinde sig. Og hernede i de lave ender, det er der, hvor at stearinlys, gadelamper, generelt indendørs lys, medmindre det er dagslysbaseret, så vil det ligge hernede omkring de 2700-3200, deromkring. Man snakker generelt i filmproduktion om blødt og hårdt lys, og for det meste vil du støde på blødt lys på ansigter, fordi det tager sig meget bedre ud i forhold til rynker og hvordan det ligesom falder ind på et ansigt. Så er der bare rigtig mange måder, at du kan lave det på. Der er både indirekte lys, altså noget, hvor lyskilden ikke peger på dig direkte, men måske er peget ind i noget, der reflekterer på dig, eller ind i en hvid væg. En anden måde at lave direkte blødt lys, det er for eksempel, hvad som jeg har her, det er en softbox. Det er noget tilbehør til din lampe, du kan have og sætte foran lyskilden, så den diffunderer den skarpe kilde og gør den blødere. Det her det er en af vores mest trolige arbejdsheste i Instafilm. Det er en Aperture 300D. Hvad den bliver brugt mest til, det er som key eller nøglebelysning til et interview setup, hvor vi smækker en softbox ud for enden af den her, og så peger den direkte på motivet. Og det er et perfekt eksempel på, det er faktisk det, jeg har selv i hovedet. Det er en 600D, som er storebroren til den, jeg har i hænderne her. Så jeg vil lige demonstrere med en lille softbox, hvordan man kan sætte det her op, ligesom at jeg får lys af 600D'en nu. Det gør man ved at sætte softboxen ind i monteringen. Så åbner man den her. Så det er selve softboxen uden noget. Den ser sådan her ud. Hvis jeg lige skal diffundere det, som jeg får cirka samme kvalitet som 600D'en heroppe, så vil man tage det, der hedder diffusion på. Udover at du kan gøre lyset blødere, så kan du også indsnævre, hvor meget at selve lyskeglen skal ramme. Så kunne jeg tage en honeycomb på. Du snæver vinklen ind af selve keglen, så du ikke kan se fra alle vinkler, men kun lige frem. Så nu er det samme princip, hvor det er selve lyset, I kan se nu, men jo mere jeg drejer den væk, jo mindre tydelig bliver den så. Et helt andet eksempel på, hvad vi bruger i Instafilm som vores go-to-lamper, det er sådan en Svit Flexlight. Det hedder et Flexlight, fordi at den er fleksibel, og det er egentlig bare i princippet er en LED-måtte. Som I kan se ved de her to forskellige farvede dioder. Den her den går fra 3000 Kelvin op til 5600 Kelvin. Så den er også rigtig fleksibel på flere måder. Nu går vi ud i et virkelig, virkelig stort emne. Det handler rigtig meget om stil, hvad dit projekt har brug for. Eller hvis du bare skal lære the basics, så er det et rigtig godt sted at starte og undersøge det, der hedder trepunktsbelysning. Så er det første punkt, der hedder key. Det betyder bare, at det er det, du sætter eksponeringen efter i dit kamera. Så i mit tilfælde er det så lampen, der er herfra.
som nummer to i trepunktsbelysningen, det er fill-lys, også kendt som fyldbelysning. Og den vil typisk stå modsat side af keylightet, så den vil komme og fylde mine skygger ud på den her side, som sådan her. Og så er det jo så op til dig som fotograf, at når du er ude og kigge på det her, har du overhovedet brug for det i dit interview setup, eller er det egentlig meget fedt, at du har det her kontrastforhold. Så det tredje punkt i en trepunktsbelysning, det er backlight, også kendt som kantlys. Og hele ideen med at have kantlys er ligesom at separere dit subjekt væk fra baggrunden. Det kunne se sådan her ud. Vi har så valgt at køre uden, fordi vi er op mod en lys baggrund. Lad os sige, at du optog i et kæmpestort mørkt lokale, så vil du måske have rigtig stor gavn af at tage et kantlys på den, du interviewer, for at kunne separere dem fra baggrunden, så de ikke bare falder ud i sort. Der er rigtig mange, også her på Instafilm, som er rigtig glade for bare at bruge key og kant, og nærmest aldrig at bruge fyldt lys. Men som udgangspunkt, så skal du bare holde dig til i hvert fald en rigtig god key, som det allerførste, og så arbejde dig ud af derfra. Og et godt tip til det, det er at lære at arbejde med vinduer. En god do er at vide noget om sikkerhed, både for dig selv, for dine lamper og stativer. Det skal være på plads. Det er en stor do. Lav en fed key som det allerførste, og start med det, og så kan du bygge videre derfra. En tredje do, find noget inspiration, der giver mening for dig. Gå ind på YouTube for eksempel og søg på en rigtig, rigtig fed filmscene, som du rigtig godt kan lide, og det er sindssygt lærerigt. Selvom at det sikkert er på et meget højere niveau, og de har mange flere folk til at lave det, og mange dyre lamper og dyrt udstyr, så er det stadigvæk de samme principper. De har stadigvæk bare en key og en kant. Nogle gange har de bare brugt sollys. Så har jeg tre hurtige don'ts. Den første er, pas på med kelvingrader. Det er bare som tommelfingerregel flottest, hvis du lader det være separeret. Så jeg kunne godt have haft en varm key og en kold kant, eller omvendt. Det er så længe, at det bare ikke kommer fra samme vinkel. En stor don't, det er, lad være med at tage keyen lige foran dit motiv, fordi så får du flad belysning. Gør det lidt mere spændende ved at tage den væk fra aksen. Den tredje og sidste don't, det er at overkomplicere din lyssetup og tænke, at det er meget, meget stort. Så hvis du går herfra og har set min video nu og tænker, jeg aner ikke, hvor jeg skal starte henne, og lamper, hvad fanden er en lampe? Så tag det væk lige kort, eller hvad skal man sige? Lad være med at overkomplicere det. Så er det heller ikke vildere end en key, en fill og en kant. Og nogle gange også bare kun en key. Nogle gange også kun en kant. Nogle gange også bare ingenting. Ja. Det er jo et rigtig stort emne, og det er super svært at belyse, det kan vi ikke komme udenom. Men jeg håber da, at efter I har set min lille video, at det giver lidt mere mening, og at det er knap så kompliceret at skulle belyse noget.